Jeg hedder Sille Christensen, og jeg har masser af Barbie'er her. Og min Barbie'er, den kan jeg rigtig godt lide. Og nu hvor vi er i min hule, og så kan I lige se, hvad jeg er gang i. Så kan I se, at nu er den lige... Jeg har det altså og jeg har øreringe i. Det er ikke lang tid siden, jeg har fået dem i. Og det er ikke mange dage siden. Og nu hvor I kan se noget af mit værelse her. Det er min seng. Ja. Og her har vi min Barbie. Og her har vi min Barbie. Og så skal vi lige se, hvad jeg har med. Og herude er køkkenet. Her. Og her kan man se ud i vores have. Og vi har en nabo, vi kender, der hedder Jens, og hende kan jeg ikke lige huske, hvad hun hedder. Og så her, det er her ovnen der kan man kigge sig til. Og herude er badeværelset. Jamen, vi skal nok ikke kigge på toilettet. Og her, der har vi min bukser, mens Anna. Ja. Her har vi vores spejl, og så her sæbet og håndvasken og vores tandbørster og sådan en legetøjsscene. Og så kan I se her, der de der hår nogen. Og så er det, vi lige skal ind i stuen og præsentere min mor og far. Det her, det er min mor, Line Christensen. Hun er 44. Eller 43. Hun er 43. Og her har vi min hund, her har vi vores hund, Basse. Den er meget kraftig. Og så har vi min far. Han er 38. Han er 38. Og så... Ja, det er bare fjernsynet. De er i gang med at se fjernsyn. Og så her har vi vores dør. Og herude kan man se til dem, der bor over for os. Og så er det nemlig, at vi har den her. Det er lang tid siden. Den har været ny. Og her, det er ovnen. Undskyld, vi ikke lige kan se så godt med. Det er fordi, det var så mørkt der. Og her. Og det har I set.